What's up, boys? Det er altid vigtigt at varme stemmen op, når vi skal starte en video. Skumfiduser, numseknuser, bror Anna Bandana, Claus skal have en pause, Anne Grete kan kun fatte, hvis hun får det med alubatte. Godt. Og jeg tror vist godt allerede, I ved, hvad det er, vi skal kigge på i dag. Stuebirk. Dem har jeg altså overvejet i lang tid, om ikke man lige skulle... Fanden bare dejligt. Rolig nu. Vi skal kigge på hotlisten. Sker der vilde ting på hotlisten? Hvad trender der? Hvad er værd at kigge på? Bro, I'm gay. Coming out gay to my 5-year-old brother. Det var typisk fucking Albert Dyrlund. Han er altid på hotlisten. Spørg til side. Jeg har faktisk set videoen. Når man så klikker på linket, så linker den til Boris Laversens musikvideo. Og han mener det alvorligt, man vil bare slingshottet lige ud af skabet der. Fucking roligt. Vi skal scroll all the way to the numero uno top spot. Fia Laversen med Justin. Der... Jeg ved godt, der er det her restricted mode på YouTube, der gør det mindre, at de ikke kan se sådan mere grafisk indhold osv. Der er faktisk også noget, der hedder retard mode. Man skal bare lige trykke her på den her lille højtaler, og så bliver man faktisk skærmet fra indhold, som man muligvis ikke kan holde til at høre på. Og jeg vil sige, det er smart marketing move af hende, hun har valgt at kalde sangen for Justin, fordi Justin der er det mest freaking populære navn i hele verden lige p.t. Justin, det er engelsk og stammer fra Justin Bieber. Jeg ved egentlig ikke helt, hvad det betyder. Jeg ved bare, det giver mange likes. Nå, lad os tjekke det ud. Hvad fanden mener du med det, din store kost? Hvad fanden mener du med latterlige hashtags, bitch? Og jeg er den eneste lige nu, der mener, at her hvor vi har frosset billedet, ligner Fie Larsen en, der kan se ud i fremtiden. Jeg skal love for, at de er ved at komme op og slås her. Altså det her, det er jo et helt classic 101 skænderi mellem kærester. Altså vi kender det, man skubber, og så vender man sig ligesom en fucking model. Jeg hader dig! Du skal aldrig nogensinde tage til mig igen. Og hvis vi nogensinde skal se hinanden igen, så vil jeg gøre det sådan her. Altså jeg siger det bare, er I godt klar over, at Fie Larsen, hun har brugt så lang tid på at lave sit lille pirouette slow motion spin, at i mellemtiden, der er videoen gået fra nummer 1 på hot lige nu til nummer 2. Til gengæld så kunne hendes første spin virkelig godt lige bruge lidt hjælp, det er knap så majestætisk. Jeg ved ikke om det var fordi koreografen han kom lidt for sent til videoshootet, så han ikke var der til start, men prøv lige at tjekke det første spin her. Bare ikke så elegant vel? Lad os lige sige det en gang til. Altså, yep, hun ligner bogstaveligt talt en, der er ved at bryde ud i sprællemænd. Og du skal aldrig tale til mig igen. What's up, bro? Hvem er idioten nu? Det kan godt være, du har knippet en anden, men jeg laver jumping jacks on your motherfucking ass nu. What the shit skete der lige der? Prøv lige at rewind det der. Er det en god gammel doggystyle, det her gang i? Hvad er det overhovedet, hun synger? Drukket? Jeg tror da nærmere, han har strukket sit tredje ben lige op, jo. Ja, du ved, hvad jeg mener. Men fuck, er hende den anden kran nu? Og hvorfor giver hun sig selv en wedgie? Der var nogle gange verden, den ikke giver fucking mening. Det står der. Fersken. Vagina. Jeg tror allerede, jeg kan omkvæde uden af. Så hvis Justin Bieber han spørger en, så skal man sige ja, ja, ja. Do you have to be right in front of me? Ja, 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 ja. What the fuck you say? You know what's in there? What'd you say? Ja, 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 ja. En companion. En monsterbong. Hedder det ikke Dom Perignon? Det kan man jo google sig til sådan noget. How to pronounce Dom Perignon. Her. Dom. Nini. Okay, jeg tror den var lidt hacket den der. Dom Perignon. Dom Perignon. Og ikke campingvogn, som nogen vil udtale det. Det kan også godt være, det er meget, der er galt på den. Og jeg har altid strugglet med udtalen af de her drikkevarer. Men det er faktisk noget, jeg har døjet rigtig meget med. Fordi så nogle gange, når jeg bliver tørstig, så tænker jeg, nå, så kan det være, at jeg skal gå ud i køleskabet og lige tage en liter numsekælk. Eller hvis jeg er rigtig frisk, altså, så kan jeg godt finde på at drikke noget lesbisk saks. Men det kan selvfølgelig også være dyrt, så nogle gange i stedet, så tager jeg bare sådan en god liter mand. En god liter mand, der bare lige hælder ned i mig. Smager godt sådan noget mandfolk. Rødsvin. Kung fu i skiveskole. Mosters geometritræk. Eksekost. Okay.
der er sådan rimelig meget røvhul lige her. Og så der er sgu en god portion kødbrønd. Måske også lige lidt mere, end jeg havde ønsket mig egentlig. What? Han kvæler hende jo! Det er sikkert fordi hun har sagt, at hans musikvideo er fucking lort. With a little light choking? Light choking, really. No one's doing that. Du tager fucking fejl! This is Brock's future. You tell him this. Gør dig noget. Hjælp din stakkels pige. Are you choking? Are you choking? Men I ved hvad man siger. Kan de kvæles, så kan de også kæles. Eller var det fra en politirapport? Uanset når hun bliver kvælt på sættet af Fie Larsens musikvideo, så ved man også bare, at Fie hun vil være det første vidne, som de henter ind på politistationen. Og så ved man også bare, hvad der kommer til at ske, når Fie hun skal aflevere fingeraftryk, og de skal have hendes forbryderbillede, ikke? Så kommer det her til at ske. I like to love you, love you, mama. I like to love you night and day, if I may.